Sagen Sie mich, wo ist die Bierstube? Ich habe Durst. Ich habe Durst. Sagen Sie mir den nächsten Weg zum Bierstube, weil ich habe Durst. Oh. Nej. Det duer ikke. Det skal... Jeg skal bare lige prøve at se. Nej, det... Se alt det der. Alt det der. Ja. Altså når jeg sidder her og gør det her, så kommer jeg faktisk til at tænke på, en gang der ville jeg gerne være skuespiller. Det vil sige, at jeg vil gerne ind på skuespillerskolen i Aarhus. Og når jeg kommer til at tænke på det, så er det fordi, jeg slog den her arie an. Ich habe Durst. Ich will so gern ein Fass Bier haben. Fordi til den der optagelsesprøve, der skulle man blandt andet synge en sang. Og så valgte jeg en sang, der slet ikke lød som den her, men en sang om en mand, der hed Larsen. Jeg har en sang om en mand, der hed Larsen. Nå, men sådan en sang er den i hvert fald ikke. Jeg sang den, som man åbenbart ikke synes, at det var noget, der ligesom kunne få nogen til at synes, at jeg skulle ind på skuespillerskolen. Det er selvfølgelig svært, det der sådan med, når der skal søges penge, og ligesom bare skrive, jamen vi vil gerne lave en forestilling, det er med nogle heliumballoner og et rullebord. Det vil folk jo ikke give penge til. Nej, de vil have en stor, tyk, fyldestgørende afhandling om et eller andet, så tror de på det. Ja. Hvis jeg for eksempel sagde, at jeg kunne godt tænke mig at udvikle en idé på grundlag af plast, så vil de sige, fint, find et andet forum, eller gå hjem og gøre det. Skal du også bare tage? Ja. Nej, men det var fordi, at der var en gang, vi skulle på sådan et klovne-workshop, og vi skulle tage et kostume på, og så skulle vi jo... Kan du huske det? Ja. Og så sad der sådan en mand fra Paris, som var ekspert i det med klovne. I hvert fald hans form for klovn. Ja, og vores første opgave, det var, at han sagde, gå ind i manegen og lav noget, der får os alle sammen til at grine. Ja. Du får 3,5 minut. Det var ikke sjovt. Det var bare usandsynligt ubehageligt. Ja. Det var satme ikke morsomt. Nej, det var det ikke. Men vi havde jo sagt, at vi ville være med. Så der var ingen vej udenom. Det var gratis. Og jeg kan bare huske, at jeg gik ind i den der manege, som vi havde lavet.
Og så sad alle de der deltagere og glod på. 16 styk. Ja, og så gik jeg sådan lidt rundt, og jeg havde en lille kuffert med, og om folk de grinede, eller de ikke grinede, det kan jeg faktisk ikke rigtig huske. Jeg røg ud i en eller anden tilstand, hvor jeg tænkte, jamen det er et spørgsmål om bare at overleve. Og da jeg så var færdig, kan du huske, hvad han så sagde? Sådan noget omskrevet med, at du var lidt for langt fremme i skoen og spillede teater. Det var nemlig det, han sagde. Sådan, ja. Han sagde det på en meget sød måde. Han sagde, jeg kan se, at du er en meget dygtig skuespiller. Men det kan du godt glemme alt om, når vi skal arbejde med klovnen. For det handler ikke om at lave teater eller skuespil eller noget som helst. Det handler om at være ærlig i sit udtryk. Der skal ikke spilles noget. Det skal bare være helt rent. Så var jeg nogle gange meget sådan fikseret på, når jeg sådan kom om morgenen, at du så mig. Så var jeg rigtig, rigtig meget fikseret på, hvor meget du nu sagde goddag, når jeg kom. Mm-hmm. Så sagde jeg, hej Kai. Så nogle gange så sagde du ikke noget. Mhm. Det kan jeg ikke huske. Nej, du hørte ikke så godt. Det har jeg ikke fået mit høreapparat endnu. Nej. Det gik mange år, jeg ved ikke Nej, sagde hun. Jamen, jeg var optaget af scenekunsten. Ja, det må man også sige. Jeg har jo ikke tid til at hilse på folk. Nej, men det værste ved det var, at det kunne slå min dag sådan fuldstændig ud, og så havde jeg sådan noget med, hold kæft mand, hvis han ikke kan sige noget til mig, når jeg snakker til ham, så kan det nok være, at jeg også lukker ned. Og så havde jeg sådan noget med, at jeg kunne have flere dage, hvor jeg ikke snakkede til dig. Okay. Er du med til det? Nej. Jamen, vi arbejdede jo. Jamen, vi arbejdede. Ja. Ja, det gjorde vi. Jamen, når vi kom ind i arbejdsrummet, så kunne vi jo ikke være private. Nej. Kunne man ikke bare sige, hej, ved du hvad, du har ikke sagt goddag til mig i dag. Nej, men det er rigtigt nok. Altså, det var måske, og et eller andet sted var det jo fedt, at der var ikke nogen tvivl om, når man kom ind i det rum, så handlede det om noget bestemt, og det var at prøve at lave en forestilling. Og løse noget sammen, ja. Et eller andet sted, så var det en befrielse. Men når jeg så kom ud af det der rum igen, så, Gud fader. Gud, hold op. Det har været frygteligt for dig. Ja, det har været. Jamen, jeg var meget på det der med, ser du mig nu, og dit og dat. Ja. Det gik der faktisk rigtig mange år med. Hvor mange? Helt præcis. Langt bord. Og der sidder sådan en hel masse mennesker rundt omkring det, og jeg er egentlig ikke sådan klar over, hvor mange og hvem det er, der sidder der. Det er jeg faktisk ikke. Så bevæger jeg mig langs med det bord og hilser på folk, og så på et tidspunkt kommer jeg så til at stå lige bagved noget langt sort hår, som så er en kvinde, som sidder på en stol.
Og så stopper jeg op bag ved den stol, og så tænker jeg, wow, det der, den kvinde, der sidder der, det er simpelthen sagen, det er lige mig. Og jeg har ikke set hende endnu. Jeg har ikke set, jeg ved ikke, hvordan hun ser ud. Så det er faktisk lynnedslag med ryggen til. Så mærker jeg, det er bare det. Der er ikke noget at gøre. Det er hende. Og jeg husker så ikke, hvornår hun vendte sig om hvordan vi kiggede hinanden i øjnene. Men jeg husker bare, det der møde, det var virkelig noget med ligesom et lynnedslag. Når man så går vi i biografen, og så sidder vi og kigger på hinanden under hele filmen. Vi ser slet ikke filmen, jeg kan ikke huske, hvad det handlede om. Vi sidder bare og klor på hinanden sådan der, og putter gajoler i munden på hinanden. Og så ender det med, nej det ender jo ikke, men vi beslutter os så for, at vi vil tage på hotel sammen, inde i Aarhus. Og jeg kan huske det der med, at vi nærmest sådan fløj gennem byen. Jeg tror, det er blevet mørkt. Vi fløj gennem byen, og var sådan det, man kalder hævet over fortovsniveau. Meget hævet. Det var virkelig en speciel fornemmelse. Det var faktisk ligesom at være på syre. Det var altså helt usædvanligt ud over hverdagsoplevelsen. Og jeg kan huske, at vi stod inde på det hotelværelse, så stod vi og kiggede på hinanden. Og så kan jeg huske, at jeg tænkte, Gud, så kan jeg huske, at Margit forandrede ansigt og blev til en 16-årig. Og jeg tror, det galt det samme for mig, at vi lige pludselig så hinanden som 14-16-årige. Det var en meget speciel oplevelse, sådan at ryge baglæns i tiden. Der tog vi i sommerhus sammen i en 4-5 dage. Og der kan jeg huske, at vi havde taget vores instrumenter med. Og jeg kan huske, at vi også havde sådan en båndoptager, så hver gang vi spillede, så optog vi de der melodier. Jeg spillede på violin dengang, og du spillede på guitar. Mm. Og så kan jeg huske, at du gik i gang med guitaren, og så slog du sådan 2-3 akkorder, som du blev ved med at køre rundt i, og så spillede jeg med violinen oveni, improviserede et eller andet hen over der. Og jeg kan huske, du blev ved med at spille de der samme akkorder, og tænkte, hold op, der er mange vers i den her melodi. Men så skete der jo det forunderlige, at når man gentager noget i rigtig lang tid, så er det pludselig så er det ligesom om, så kommer tingene et andet sted hen. Og det havde jeg aldrig oplevet med nogen anden. Så det var virkelig sådan en aha, wow. Det er sådan noget, vi blandt andet kan sammen. Og så kan jeg huske, at vi puttede sådan noget papillotter i håret med WC-papir, så vi fik krøllet hår. Mm. Og så tog vi op og handlede i den lokale brus. Og du kom til at ligne Mozart eller et eller andet, fordi du fik sådan et stort krøllet hår. Og ingen kunne, altså vi kunne alt på en eller anden måde. Ja. Og efter den der uge oppe i det sommerhus, så vidste jeg, der var ingen vej tilbage. Der vidste jeg, det er ham, jeg vil lege med. Thank you.
at vi finder nogle objekter, som vi begynder at lege med, og har det der med, hvad kan det? Ikke? Altså, hvor fører det os hen? Det kan man ikke sidde ved et skrivebord og gennemtænke. Så det er jo noget med at gå på opdagelse, og så bliver vi skubbet fremad i en eller anden historie. Mod en historie? Ja, som vi folder sig ud, som vi så ikke ligesom på forhånd kan gennemskue. Så det er ikke så enkelt. Men du bliver meget, meget fin. Sådan. Men det positive, man kan sige, det er, at man har et privatliv og et arbejdsliv sammen. Det synes jeg er. Så kan der være skærmydsler, og der kan være strid, og der kan være det ene og det andet og det tredje, men man har et fælles liv, man har nogle fælles referencer, så man ikke kun sidder i det der føleri eller følelser i det private forhold, men at der er noget andet og mere end det. Ja. Når vi nu ikke fik nogle børn sammen, jamen så har vi altid haft arbejde sammen. Ja. Og det er den der bro, som jeg synes kan være, eller som jeg altid oplevede det som en bro til noget fælles. At man ikke kunne stå og kigge på hinanden, som om man aldrig har set hinanden før.